så, Anders? Det så. Hvor er du på vej hen? Op og skulle springe faldskærm. Har du fået noget andet tøj på? Ja, det er ikke lige hverdagstøj, det her, selvom jeg er en kunstner. Og hvordan har du det med, at du skal op og springe ud af en flyver i 4 km højde? Lige nu har jeg det godt. Det kan godt være, det ændrer sig. Ja. Ja, så jeg skal nok nå at blive nervøs, tror jeg. Det bliver så godt. Men lige nu, der tror jeg bare, jeg glæder mig. Stort smil. Ja, lige præcis. Det kan godt være. Spændingen stiger lidt. Ja. Du begynder at få noget ud af din gave nu. Ja, det gør man. Ja. Og man finder også ud af, at man er højdetræk nu her. Og du er stadig glad for din kæreste? Ja, det er jeg. Meget glad for. Er det godt? Det er mega godt. Nu ved du, hvorfor fuglene synger. Ja. Juhu! Hold da kæft, det var vildt, da vi kom ud. Kan du se den anden skærm dernede? Ja. Ja, der kan du se Odense Hav derinde. Vi prøver at dreje igen. Ja. Juhu! Du er på jorden igen. Sådan. Vi overlevede. Det var fedt. Var det godt? Det var godt. Det var skide godt. Godt gået. Tillykke med det. Ja, tak.